Den er stille omkring to. Er du her? Ja. Det må være en kvælde. Jeg synes ikke, du har det. Kommer der op og kommer til det. Ja, det havde han misforstået, det der. Ja, jeg tror jeg også. Ja. Du skal rose ham. Thank you.
Ja, det er faktisk.